Hej og hjertelig velkommen til et nyt afsnit af Viborg FF. Vi overlevede, lad os sige det sådan. Og jeg fandt faktisk ud af, at der var faktisk fire hold, der skulle rykke ned. Fire hold. Det vil sige, to dårligste i hver gruppe skulle rykke direkte ned. Der er ikke noget playoff. Det er slut. Fordi man går over til det med 12 hold nu i Superligaen for 2020 og 21 sæsonen. Det betyder, at der kun er en rørbrygger fra hvad hedder, første division, og så er der fire nedrykker fra Superligaen. Sådan er jeg forstået det. I hvert fald, der blev skåret gevaldigt ned på antal hold, der er med i Superligaen. Vi gik så videre til det her playoff-spil, og det er jo selvfølgelig, det ligger det jo selvfølgelig to dage før min pokalfinale. Så jeg tænker, jeg er nødt til at satse. Jeg sender masser af reserver ind, og håber på det bedste. Så jeg startede sådan lidt en halv reserve, eller faktisk meget reserve. Whiteman, Bunde, Boxhold, Let, Trier, Mogensen, Pedersen, Brandt, Tobias Bæk, Sommervind og Vestergaard. Det tænkte jeg, det kan godt gå an. Og så må jeg prøve at se. Så ender det faktisk med, at jeg får et uafgjort resultat imod dem. Hvilket egentlig er meget, meget godt. Det betyder så også nu, at vi har nok nogle spillere, der... Nogle af spillerne er i hvert fald trætte. Vi har også nogle skader. Røyka er ude. Allison er ude. Så... Der er ingen tvivl om den her pokalfinale her. Det skal være et mirakel, hvis vi vinder. Det tror jeg. Det er vitterligt. Vi snakker et mirakel, hvis vi skal vinde den her. Boxholder lige spillet. Han er ikke helt fit fight, men det er den bedste centrale forsvarsspiller, jeg har. Venstreback, Alessandro Augusto, også spillet lidt den sidste kamp. Emil Schiel på midtbanen, sammen med Matt Schmidt. Og vi skal have Jens Jakob Thomasen ind. Angrebet. Bastos. Og vi har Vestergaard. Og Krasikovski. Vestergaard er kun 85. Han er træt. Men jeg har ikke andre. Jeg vil spille den her. Jeg kan godt sætte en Simon Trier ind. Som angriber. Det er den eneste. Udover de tre angriber. Kan spille angriber. Så har jeg en Thomas Kallesø. Jeg har en Lasse Pedersen. Som desværre leger ud. Måske kan vi kalde tilbage. Det gør vi lige. Kunne vi godt få brug for. Jeg ved ikke om vi kan registrere ham. Det kan jeg nok nå. Han bliver i hvert fald kaldt tilbage. Brandhoff har ikke noget brug til. Så forhåbentlig kan vi vinde over FC Nordsjælland. Forhåbentlig. Der er ikke noget, der er sikkert her i den her verden i hvert fald. Men jeg håber virkelig på, at vi kan vinde over FC Nordsjælland. Det er præcis 20 år siden, at Viborg sidst vandt en pokalfinale. Og hvorfor ikke markere det med at vinde den igen i og 2020. Det ville jo være fantastisk at gøre. Intet mindre end fantastisk. Lasse Pedersen, en af vores egne talenter, er kommet tilbage til klubben, har spillet op i Jammerbugt, kommer tilbage som sidder på bænken som den ekstra angriber, vi kan sætte ind, hvis vi får brug for det. Jeg tror kun, det bliver, hvis at der er virkelig nogen, der spiller dårligt, eller at der er nogen, der bliver skadet, at han får lov til at komme ind i pokalfinale for Viborg. Det virker fuldstændig tåbeligt, men jeg har ikke råd til at miste Alisson, fordi hvis vi nu taber den her pokalfinale, jeg kan godt tage Alisson med. Han er ikke klar overhovedet. Hvis jeg tager med, og han bliver skadet igen, så mangler stadigvæk angriber i den sidste del af sæsonen, og det kan være, at jeg får en skade i pokalfinalen. Så jeg har brug for, at mine angriber de er fit for fight, og så hellere tage en 17-årig eller 20-årig eller gammel han nu er med for at spare på de andre, som dem, der er på vej tilbage fra skader. Men om lidt, så er vi klar til pokalfinalen mellem Viborg FF og FC Nordsjælland. Godt, vi er klar til pokalfinalen mod FC Nordsjælland. Som klar, skal vi se? Det kan vi ikke se, det vender vi med. De klarer sig rigtig godt til Julien, ligger i hvert fald oppe i toppen. Det er bare med at få presset noget selvtillid ind i den her, kan jeg mærke. Der skal bare... Fuld gas på, drenge. Næsten ingen mennesker i parken til en pokalfinale. Det er jo fantastisk. Ja, sådan det.
Det er en spillets små facetter. Nå. Kan vi klare Nordsjælland? Eller får vi bare stokkepryl? Det er de to muligheder, der er. Tror jeg, desværre. Ej, der kommer lidt flere mennesker nu på stadion. Det er fint at se. Godt nok. Kom så. Alle sådan Augusto. Spiller langt frem til Kasiukowski. Skal skydes, skal skydes. Bliver reddet af Nelson. Vestergaard. Smed den ind over. Blev ikke til noget, desværre. Vi bliver presset meget lige nu. Vi har næsten ingen boldbesiddelse. Det havde vi nok ikke forventet, at vi skulle have i den her kamp. Nej. Nej, det er skuffende. Men altså, vi kan jo ikke... Vi kan ikke gå ud og forvente, at vi skal vinde over i Nordsjælland i en pokalfinale. På nogen som helst måder. Det kan vi ikke. Så... Jonas Bakke til Nordsjælland. Godt sjæl. Vi ser sådan en lille smule mere. Vi går lidt mere med positivt. Vi er nødt til at satse lidt nu. Altså, vi skal jo ikke... Hvis vi kommer bagud 2-0, så er det ved at slutte, desværre. Så vi kan godt lige prøve at satse en lille smule på, at vi kommer lidt længere fremad. Godt, der blev ikke noget. Så er det ud til den, siger det. Ud til den. Thomasen. Vestergaard. Skal der bare afsted. Spil den nu. Spil. Den kommer først der. Det er for sent. Valentin. Det er godt. Hvor ender han? Ej. Eller Smith, han laver frispark. Det var professionels frispark. Slipper ingen, han får ingen gul kort. Det er jo fint. Ja, vi lever. Og til at spørge os. Skal skydes, det bliver der ikke. Smith. Alessandro Augusto. Fischer. Bastos, Fischer... den går til indkast. Får den indkast på den. Nå, det blev ikke til noget. Fischer med et langt indkast. Godt stykke ind over. Thomasen, skal beskydes. Du har et langt skud, der kan. Fischer, Vestergaard. Thomasen! Pokker, altså. Jeg er så irriteret over det her. Nikolaj Larsen, kom ud og tage den. Vend om. Puh, han står med ryggen til. Den knold. Puh. Ja, vi bliver presset. Det gør vi. Og det skal de jo sådan set også. Ja, det er fint. Det er vores. Det er godt. Og hvad sker der her? Barnard, Bartolik, Richards, Nielsen. Ej, kom nu ud til dem. Kom nu ud til dem. Få nu taklet. Ja, vi er altså kun bagud. Altså, vi er kun bagud 1-0. Hurtigt mål i anden halvleg, så er kampen helt åben. Det er den stadigvæk, jeg synes. Det synes virkelig, vi har en mulighed. Altså, det kan godt være, at vi skal have ham der Lasse ind. Den nye spiller, vi har hentet. Okay. Det er skuffende. Nå. 2-0. Vi smed det hele frem nu. Frem med det hele. Nu er jeg sgu lige glad. Vi kan ikke blive med at stå og lure på den her. Thomasen spiller videre. Fischer. Thomasen. Lad os nu bare lige få et mål. Fischer. Der er ikke nogen, der ser det der, altså. Hvor er det irriterende, altså. Ja. Så blev kørt over derinde. Kudos. 3-0.
Det er sgu lidt irriterende, der. Der er ikke nogen grund til at sætte stille, altså vi kommer ikke deroppe af. Prøver vi, jeg ved ikke om det lykkes der, det gør det nok ikke. Nå. Hvis vi ikke skulle inden... Eller hvis vi skulle igen, så er det også lidt meget. Nej. Åh, er det dog træls. Det er nok også sådan, vores kommende sæson kommer til at se ud. Det er jeg sgu bange for. Ja, så slår os det hele, altså. Mads Smith spiller elendigt. Peter Pedersen kom ind. Lasse Petersen kom ind. Og... ja. Mathias Bastos. Det ved jeg ikke. Sådan der. Nu skifter to unge spiller ind, så må vi se. De kan have forskel. Kan det nok ikke. Det kunne være fedt, hvis det er en af dem kom ind og scorede i hvert fald. Og de får et mål. Det er jo ikke sådan, at vi skal have et mål. Det er helt sikkert. Men altså... kom til en pokalfinale, det synes jeg også, det er meget flot. Altså, så ikke at vinde den, det er jo... det er jo sådan, det er jo, altså... og der kommer han faktisk til en mulighed, Lasse Petersen. Det er jo fint nok. Det gælder også lidt. Der er ikke nogen grund til at give helt op, altså. Nå, hvis jeg har spillet væk nu, så kan du godt forstå jer. Richards. Ja, ja. Jeg tror ikke, der er nogen grund til at trække tiden ret meget mere. Jeg sætter os lige farten lidt op. Det her, det er skidt. Det er rigtig, rigtig skidt. Ja, der er ikke nogen, der spiller særlig godt her. Det er også lige meget. Daniel Mogensen, du kommer ind. Ej, men jeg synes, de unge spiller de her, der viser lidt, synes jeg. Det er 6,8 til Lasse Pedersen. Peter Pedersen, 6,8. Og Daniel Mogensen har ikke fået nogen score nu. Det gjorde det okay, altså. De kom derind og fik der vist lidt. Vi lader spille en pokalfinale. Det er ikke alle, der får lov til det. Mathias Bastos, sådan. Det er bare lige en postgang for sen at score. Kasiakowski. Og så scorer de. 5-1. Det ser også ud til dem, der blev Danmarksmester. Så man kan jo godt forstå, at de vinder. Altså det... det skal de jo også. De skal jo vinde som pokalfinale. Og det gør de. Tillykke til FC Nordsjælland. Ja, ja. Hvor er I dygtige. Hvor er I dygtige. Ja, ja. Der er ikke nogen stor grund til at stå og råbe af dem, jo. Nå. Vi... fik det lidt penge for det. Så du kan minse, at der også 2,9 millioner minus. Det, vi skulle gerne have overskud i 2021-22. Der skulle vi have overskud, som det ser ud lige nu. Så det er positivt.
Ja. Der er vel ikke så meget andet at sige. Tak fordi I så med. Desværre gik det ikke helt som vi havde håbet på, men sådan er det nogle gange ikke. Det går ikke altid ligesom man forventer. Vi spillede en pokalfinale. Vi gjorde vores bedste. Sådan er det. Kan I have det godt. Hej hej. Eller forresten, vi er ikke færdige nu. Vi skal lige finde ud af, hvornår vi skal ses igen, skulle jeg sige. Nu spiller jeg her. Jeg tænker, hvis vi kommer til en finale i et playoff, så viser han. Hvis jeg ikke gør, så viser han ikke. Så ses vi bare til en ny sæson her om lidt. Jeg tror bare, hvis vi ses til en ny sæson. Jeg tror ikke, vi kommer til finalen. Hvis jeg kommer til en finale, så skal jeg nok sende den. Tusind tak, fordi I så med. Kan jeg det godt.